Oldingen af H.C. Andersen Foran den store indgang nu jeg står ved død og grav Syv gange ti er støvets leveår, det rum Gud gav Mit lagem kastes hen, en udslidt klud Og sjælen, sjælen skal den slettes ud Alt hvad jeg elskede, stræbte, levede, led, går op i glemsel er det evighed? Er der det hele kun et spil af kræfter, alt uden med? Hvorfor fik vi da denne længsel efter en evighed? Har Jesus, som for os sit liv hengav, kun fundet, vundet med os stød og grav? Der er vores tro, vort håb, vort liv bedrag, og ikke kærlighedens store sag. Den kraft, som ordnede alle kloders gang, ved ordet bliv. Det forsyn, hvor fra kærlighed udsprang, har evigt liv. Den sjæl, Gud i sit billede har skabt, er uforkrænkelig, kan ej gå tabt. Vort jordliv her er evighedens frø. Vort lægem dør, men sjælen kan ej dø.